Danmark er bedre til kvindehåndbold end Sverige? Ja, hvis man ser til klubniveau, så er de det. Trine Troelsen er en bedre langskytte end dig? Från 12 meter tror jag vinner, men måske på det 9-10 meter till mål, då har hon ett hårdare skudd än mig. Danmark har bättre långskyttar på landslaget än Sverige. Ja, hvis man kikar på kampen igår när Dahlberg hamrar dem in från distansen, så sa jag det. Sverige kommer längre än Danmark vid EM i december. Måske. Pytlik er en bedre træner end Per Johansson. Nej, Per er bedre. Sverige er det bedste damelandshold i Skandinavien. Nej, ikke lige nu. Måske om 5 år. Pyt i pande smager bedre end flæskesteg. Nej, flæskesteg vinder. Sverige vinder GF World Cup. Måske. Danmark vinder EM på hjemmebane. Det tror jeg ikke. Nej. Det tror jeg ikke.